panik, guys! I bliver nødt til at hjælpe mig. Ved du hvad? Alle mine videoer, min kanal, er ved at blive slettet af YouTube. I kan ikke længere se dem. Det eneste, I kan gøre for at komme med ind og se dem igen, det er, at I scroller ned, skal scrolle restrict og blablabla. Ro på. I har måske set den nyeste video, som Morten Mønster har lagt op her for tiden, der hedder YouTube sletter min kanal. I har måske også set den video, som Alexander Husum havde op i nogle få timer, der også handlede om præcis det samme emne med, at YouTube censurerer hans indhold. Og så tænker I nok, er YouTube virkelig ved at slette også danske YouTubere på YouTube, eller andre for den sags skyld? Og er det her ikke et kæmpe problem, og skal vi ikke altid være sindssygt bange for det her? Og hvad er det for noget nyt, YouTube har lavet? Altså, det lyder lidt bizarrt og lidt sådan, nej, jeg skal da være bange for, at min yndlings-YouTuber lige pludselig bare forsvinder fra siden. Så lad mig forklare, hvad det er, der sker her. Det, der er sket, det er, at Husum havde oplevet her for tiden, at en af hans videoer ikke fik særlig gode visninger. Og sjovt nok havde Morten også blevet noget lignende. Han var lige kommet hjem på ferie og opdager, jeg har næsten ikke fået nogen visninger på det seneste. Det plejer ikke at være sådan her. Hvad er der sket? Og så er de så begge to desværre kommet til at falde lidt i den typiske fælde med at høre på alle de her nej, YouTube er slut! YouTubere, der skal sidde og fortælle, hvordan hele YouTube er ved at falde sammen om dem selv, og hvordan YouTube bare er totalt ødelagt. Og desværre kommet til at fange det op, at det her, det er på grund af det, der hedder restricted mode. Tænker du nok, hvad F er restricted mode? Der har jeg aldrig hørt om før. Det er der sjovt nok rigtig mange mennesker, der ikke vidste, hvad var. På trods af, at det faktisk er en ret gammel ting. Restricted mode er egentlig bare en begrænset tilstand til YouTube, hvor at næsten alt bliver filtreret fra, som der kan være offensivt på dig på nogen som helst måde. Det vil sige mange bandeord, seksuelle ting, druk, alkohol, stoffer, whatever, alle de her ting her, du ved. Rimelig edgy topics og rimelig sådan ting, som der vil offende mange mennesker, og som der ikke vil være egnet til alle. Det bliver simpelthen bare filtreret fra. Og det er jo slemt, fordi så kan man ikke længere blive filtreret, og den fanger jo også videoer, som egentlig måske ikke altid burde være der. Altså, jeg har jo oplevet en af mine videoer blev filtreret fra, på grund af, at der stod slut i titlen. Det kan jo godt have, det slot på engelsk, ikke? Så det er derfor, den er blevet filtreret. Men hvorfor går jeg ikke amok? Hvorfor er det, at jeg ikke er bange for det her? Fordi har jeg ikke også oplevet at miste visninger? Jo, det har jeg. Altså, Robin Samse og Robin Kaj og det der, der har også forsvundet rigtig mange visninger på det seneste. Men hvis man kigger på hele dansk YouTube, så kan man se, at næsten alle har mistet rigtig mange visninger på det seneste. Og det er et meget, meget simpelt ting, hvorfor det er sket. Det er maj måned. Der er altid mange visninger, der forsvinder i maj måned. Ja, sådan, der er konfirmationer hele tiden, der er blomander konstant, der er eksamener for en masse elever, det er alle gymnasie, 9. klasses og 10. klasses elever der. Der skal alle sammen have eksamener. Der er så mange ting, der sker i maj. Og for at toppe det hele ud, så det eneste, vi har, det er helligdage. Og der er ingen ferie tilbage ud over den snart kommende sommerferie, som folk glæder sig til. Og hvorfor er jeg så sikker på, at det så er det, der er sket? Fordi det skete altså også sidste år, så det er derfor, jeg kan være sikker på, at det er det, der er tilfældet deres det her gang. Og så kan jeg sige en ting. Hvis man kigger på restricted mode, Robin Samse er ikke censureret, og vi har oplevet det samme fald, som alle andre oplevede. Så det er ikke restricted mode, det her. Men lad os lige adressere den anden store krokodille i værelset, og restricted mode. Er det ikke helt nyt? Er det ikke noget, YouTube i gang med at censurere os alle sammen endnu en gang og ved at ødelægge hele hjemmesiden, fordi Google har ødelagt hele YouTube lige siden de overtog det? Og det er der, hvor jeg vil sige, hvad? Tror I ærligt talt, at restricted mode er nyt? Like, har I levet under en sten, alle jer, der tror det? Like, hvordan har I ikke opdaget, at restricted mode har været her siden december 2015? Og det er i hvert fald det seneste video, jeg kan finde omkring det. Det er et ældgammelt koncept, der har været her i så lang tid. Og rigtig mange misforstår, hvad ideen med restricted mode overhovedet er. Rigtig mange tror, det er som i, hej, nu skal vi censurere alle YouTubere, der er i gang med at ødelægge sig selv, og vil ikke længere have, at YouTubere skal snakke om, hvad de har lyst til. Nej, det har intet med det at gøre. Der, hvor restricted mode det kommer fra, og det forklarer også meget, hvorfor det fungerer, som det gør. Det kommer fra et gammelt program, som YouTube havde før i tiden, det hedder YouTube for Schools. Det var et program, YouTube havde, hvor at skoleledere de kunne oprette sig, og så kunne de bagefter implementere det her YouTube for Schools i deres skolefiltre, hvilket gjorde, at det eneste indhold, en skole kunne se, var undervisningsindhold. Det vil sige, hvis dit indhold ikke var undervisning, blev det filtreret væk fra YouTube. Det er der, det kommer fra. Og det er jo selvfølgelig ikke der, YouTube selvfølgelig mest interesseret i det med. YouTube er interesseret i at have så mange folk, som der har adgang til hjemmesiden, som overhovedet muligt. Men jeg ved ikke, hvor folk får den der mærkelige idé med, at YouTube gerne vil censurere sig selv, og hvordan de gerne vil sørge for, at ingen kan sige, hvad de har lyst til og sådan noget. Nej, YouTube
vil rigtig gerne have, at du kan sige, hvad du har lyst til. De vil rigtig gerne have, at du laver om hvad som helst. For tro mig, det er deres fucking marked. Men jeg kan ikke forstå, hvordan folk de tror, at YouTube ærligt talt har lyst til at sætte en fodlænke om sig selv og sige, ej, nu må man ikke længere snakke om det her på siden. Sådan. Men hvorfor skulle de dog gøre det? Like, det er at da ødelægge sit eget marked. Nej, det der er sagen her, det er, at restricted mode og YouTube for Schools var tiltænkt til, at hey, hvad sker der egentlig normalt i sådan som biblioteker og skoler og offentlige steder? Er der en tendens til at være et filter på internettet, som blokerer sider som YouTube 100%? Der er der faktisk. Der er rigtig mange skoler, der blokerer ting, såsom spil og YouTube og sådan noget der. Så hvordan kunne vi måske gøre sådan, så folk ikke blokerer YouTube? Det er så her, YouTube for Schools var ideen, hvad var jo, at hey, vi kunne sørge for, at folk ikke blokerer det på skoler, ved at sørge for, at det kun er undervisningsindhold. Men selvfølgelig, det begrænser rimelig meget, hvad man kan se på YouTube, og det er jo ikke... Det er lidt ærgerligt, fordi YouTube jo gerne interesse i, at man ser så meget som muligt. Og der kommer restricted mode ind, da det egentlig bare en udvikling af YouTube for Schools til alle offentlige steder og til folk, som der er lidt sarte, kan slå det til, og så ser man ikke noget, der er edgy eller whatever. Og på den måde, jamen, så alle de skoler, der går rundt og i stedet for at blokere YouTube, jamen, så står de bare restricted mode til for alle deres computere. Done. Så det sådan det virker, og det sjove er, at jeg hører nogen sige, at det er, hvis du er under 16 år, så er automatisk slået til på din Google-bruger. Det har jeg meget svært, jeg har ikke kunne finde nogen kilder på det. Det lyder desværre lidt som bare et forkert rygte, som jeg ikke rigtig ved, om er sandt. En ting er sikkert, jeg kan fortælle dig lige nu her, om du er restricted eller ej. Det er super, super nemt. Bare lige scroll to gange ned. Kan du se kommentarerne nede i bunden? Du er ikke restricted. Så simpelt. Restricted mode fjerner også kommentarsektionen, og hvis du kan se kommentarsektionen, så er du ikke restricted. Men ja, det er det restricted mode er. Det er der ideen med det. Nej, det er ikke Google, der prøver at ødelægge sit eget fucking medie. Jeg kan ikke forstå, hvorfor folk altid skal tro, at YouTube prøver at ødelægge sig selv. Why the fuck vil de gøre det? Det svarer til, at en bager vil gå ud og fucking gøre sig selv allergisk over for mel, ikke? Altså, hvorfor vil han gøre det? Det er det samme som at dræbe sig selv, ikke? Altså, like, no. Alle de ting, der er sket på YouTube gennem årene, Content ID og også en af de store ting, som folk var så sure over, er sket af en meget simpel grund. Det er adapt or die. Altså, det kunne ikke være mere simpelt. Og så er jeg også ret chokeret over, egentlig, hvordan vi har så mange YouTubere. Det er ikke kun Danmark, der det sker. Der er så mange, der snakker omkring det her på det seneste. Og gæt hvad alle de siger. Der er rigtig, rigtig mange, der siger, at restricted mode er en ny ting. Og det forbløffer mig. Det forbløffer mig, hvor mange mennesker, der decideret lever af det her medie og har lavet til deres fuldtidsjob og ikke undersøger sådan nogle ting her og ikke vidste, det her det eksisterede. Jeg har kendt til restricted mode i flere år. Jeg vidste godt, det eksisterede. Like, jeg forstår ikke, hvordan ved man ikke sådan noget? Burde man ikke, når man er fuldtids-YouTuber, eller man i hvert fald har sat sig for virkelig at gøre det til noget seriøst, undersøge alt, hvad der sker om mediet og virkelig holde styr på, hvordan holder jeg mig op på toppen? Hvordan sørger jeg for, at jeg ikke lige pludselig ender nede i grøften, hvor ingen ser mig længere, bare på grund af nogle ændringer på websitet? Du bliver nødt til at tilpasse dig det, der sker. Og hvis du ikke tilpasser dig, jamen, så kan du bare dø sammen med alle de andre, der sidder og tuder over ændringerne. Så bare lige for at opsummere. Restricted mode er ikke noget nyt. Der har eksisteret rigtig lang tid. Er Mortens kanal ved at blive slettet for YouTube? Nej, overhovedet ikke. Tværtimod, den klarer sig helt fint. Er Robin Kaja ved at slette på YouTube? Den er også fjernet. Nej. Og er det så restricted mode skyld, at Mortens og min og mange andres kanaler, de er faldet lidt på det seneste? Nej, fordi Robin Samse er ikke restricted, og vi er også faldet. Så jeg kan allerede afkræfte den der, at nej, det er ikke det, der er tilfældet. Det er simpelthen bare, hvordan det danske skoleliv og hvordan det danske år, det fungerer. Og at mig de sidste 3 år altid har resulteret i et stort fald i visninger. Så ved I, hvad jeg vil sige til jer nu? Jeg vil sige, husk nu at følge lidt med i, hvad der sker på YouTube, og lad være med bare at få dine kilder fra dem, der sidder og råber højst, fordi ofte der er det desværre folk, som der egentlig ikke sidder og undersøger, hvad det egentlig er, og bare antager, at det er sådan, verden er. Så ved I, hvad jeg vil sige det udfordrende. Jeg vil sige rigtig mange tak, for I så med. Og ved I hvad? Selvfølgelig, jeg ville gerne høre, hvis I faktisk var restricted, da jeg sagde det der med at gå ned i kommentarerne, fordi det var meget interessant at høre. Især fordi, jeg kan godt vide om det her med, at man er 16 eller under, det faktisk er sandt, fordi antallet af kommentarer, jeg ser, hvor der står 3.B i deres navn og sådan noget der, der er du altså ikke 16. Jeg er lidt skeptisk over den der med 16 år, den faktisk er restricted mode til som standard. Anyway, jeg vil sige rigtig mange tak for, at I så med derude, folkens. Og ja,
ser.